Nu er jeg nede i kældertrappen. Jeg har sat et nyt vindue i. Og alarmsystem. Og et lille opbevaringsrum. Så er vi ude i det store fyrrum. Og olietank. Oliefyr. Og det gamle oliefyr. Og nye, ordentlige installationer. Og et rigtig godt kombineret oliefyr med elpatron, som man også kan konvertere til træpiller eller pellets, hvis man synes det. Så er der ny tryktank, vandpumpe og vandfilter. Herover er der en inverter, luftvarmepumpe til at give lidt ekstra cirkulation hernede. Så over i vaskekælderen. Der er vask og vaskemaskinen, tørretumbler. Og så er der gammelt brændekomfur og bageovn, som desværre ikke er sluttet til, fordi alle kanalerne er optaget. Og så er der et opbevaringsrum mere. Alle vinduer kælderen er skiftet til nye termoruder. Det er sådan døren. Og så udefra.